Ærtebøllekultur lægger man ældre, yngre og stenaldrende 5400 til 3900 før Kristus. Kulturen er opkaldt efter landsbyen Ærtebølle ved Limfjorden. Bopladserne lå nær havet eller sejlbare over. Tværpilen er karakteristisk for denne kultur. Her ses for første gang keramik i Danmark, og det var denne kultur, der begyndte at dyrke jorden. Folkene spiste elmedier, østers og smed skallerne i store bunker, det vi i dag kalder køkkenmøddinger. Køkkenmødding var en 140 gange 20 gange 2 meter område, som indeholdte skaller og snegle og knoglerester af større jagtdyr og rester af pelsdyr. Folk blev begravet i køkkenmødding, men man mener også, at de boede der. Den danske skov blev til urskov, vandet steg, og landet blev mindre. Dyrene blev også mindre, og folk blev boende på den samme boplads i længere tid. Der kunne være op til 70 på en boplads. Man fik en større del af foden fra fisksaler og øster og så videre, og begyndte også at dyrke jorden